Entertainer Song sang Maria Montell fra pladen Bossa for My Baby. Og Maria kan altså høres et par gange her i forbindelse med Valby Sommerjazz. Blandt andre sammen med Thomas Clausen, som vi også hørte her. Og der var en lang række andre musikere, de er så ikke med. Men Benjamin Koppel er, han er jo med på alle de jobs, han selv skaber. Og fint nok med det. Det har han lov til, så længe han selv betaler. Nå, nu har vi, nu har vi nye gæster, og det er ja, Zeppelin. Og nej, det er ikke Led Zeppelin, vi skal høre om, men derimod til Teatret Zeppelin. Og velkommen, siger jeg så, til Thomas Hass. Tak skal du have. Og til Anatia. Velkommen. Tak for det. Det er jo godt, I kunne komme her lidt sent på aftenen, men vi har jo glædet os. Sådan. Lige siden klokken, eller... Det er dejligt at høre. Det der Hans Christensen, er det ikke noget... Er der ikke ham skuespilleren der? Jo, det er det så. Ja. Jo, altså, han er i familien. Han er i familien. Eller var. Ja, var, kan man sige. Det stod mig bare lige. Ja. Det er ikke det, vi skal tale om. Vi skal tale om det arrangement, I skal præsentere for os, og det er jo mm-hmm. noget... Ja, det er jo spændende. Mm-hmm. Hvem lægger ud? Fordi før vi hører musik, så lad os lige høre en gang. Ja. Hvad er det, vi skal, I kan byde folk på der? Jamen, Teater Zeppelin har lagt i ovnen til en ny og vidunderlig sæson med mange spændende særarrangementer, både for børn og deres voksne selvfølgelig. Og det skulle fejres med manér. Ja, og det bedste tænkelige bud på en fejring af den nye sæson, det er selvfølgelig et særarrangement med jazzmusik. Og det gode tilfælde var, at Thomas Hass og Thomas Agergaard havde været inde forbi Teater Zeppelin flere gange og beundret den skønne sal og har varmet godt op under teateret med henblik på at udveksle et samarbejde og lave det arrangement, så det skulle være nu. Så den 21. byder vi faktisk på et særarrangement med jazzmusik af de to herrer plus gæster. Den 21. det er jo lige om lidt. Det er lige om lidt, det er på fredag klokken 19. Kan man bare komme ind med sine børn i alle aldre og høre dejlig musik. Og man kan sige, at det meget specielle ved arrangementet er faktisk, at det er en afslappet atmosfære, hvor børnene må være med i alle aldre. Mm. Ikke? Så vi har faktisk bedt de herrer om at lave noget lækker musik og lyd til os, som er dejligt både for de voksne og også for børnene. Ja. Ja. Og det der med at optræde og spille for børn, det kan jo være rigtig svært. Ja. For de børn er kritiske jo. Ja, og de vil gerne bevæge sig, og ja. De må gerne danse. Nå, det har jo, vi faktisk lige med gutterne, om det er ok. Og vi må gerne bevæge os, og vi må gerne gå ind og ud af salen, hvis man lige skal have en pause op og købe noget i caféen. Hvis børnene skal ud og ryge. Forhåbentlig ikke, men rigtig nok. Altså, der er selvfølgelig en... Altså, det er, at man ikke er bænket til en eller anden koncertsituation, men at rummet er... Så det gælder simpelthen om at få aktiveret publikum, kan man sige. Ja, hvis man har lyst. Og børnene, og man kan også bare sidde og chille, og vinduerne ligesom i aften er åbne, og en smuk aften, og sidde og nyde den. For jeg kan lige indskyde den jagttagelse, fordi jeg selv er mor, og det er vi jo alle sammen, far eller mor, ikke, til nogle dejlige børn. Og vi er jo vilde med musik. Ja, ja. Og det, vi kan gøre med vores børn, det er jo at høre musik. Hvad enten det er ved jazzfestivalen, ikke, om dagen i parkerne, men det at høre musik sammen med sine børn er jo skønt. Jo, og musik er jo kolossalt udviklende for børn, ikke mindst. Det er jo det. Og de elsker, der sker noget. Nu er det videnskabeligt bekræftet. Ja. Ja, det er ikke det. Vi har jo vidst det altid. Ja. Nå, men jeg er selv vokset op med samme musik, og det, om jeg så har vundet eller tabt på det, det ved jeg ikke, men det har været godt i hvert fald. Ja. Det er dejligt. Det er rigtigt. Vi skal jo høre noget musik. Denne gang er det jo ikke på en CD eller noget, men det er på en lidt anden lydkilde, men nok om det. Du skal næsten lige fortælle, hvad det er, vi skal lide. Og det er altså noget, man kan høre her på fredag. Ja, altså det vil jeg så ikke engang sige, at det er. Nej. Fordi det vi gør jo... Altså, Thomas og jeg bevæger os jo på mange forskellige måder rundt i jazzen, og nogle gange radikalt ude i noget mærkeligt atonal musik, og andre gange også smukt og melodisk. Og jeg tror da nok, at vi denne her gang vil designe tingene til publikummet. Altså, ikke på den måde, at vi går på kompromis, men vi vil selvfølgelig gøre sådan, at vi får en dialog med publikum, at vi er aktive. Så alt kan i virkeligheden ske? Det vil jeg så sige, at det kan være, at vi improviserer over en... børnesang, eller, og så lige pludselig tager den til Mars og hjem igen, eller et eller andet, men et eller andet sted viser, eller fortæller noget om, altså inviterer folk indenfor i den lydverden, og så det her, jeg vil spille for nu, det er sådan set bare for at give lyden af Thomas Agergaards, noget af hans musik, og om det er noget, vi vil måske høre elementer af sådan noget her, men så har jeg i hvert fald hørt hans tone, hans smukke tone på hans saxofon. Jamen, det vil vi glæde os til. Og hvad hedder nummeret, vi skal lytte til? Det hedder Free Duet Thursday.
Ja, det er bare et lille eksempel på noget af det, vi kan lytte til, hvis man går i tager til Valdemarsgade, Teateret Zeppelin på fredag den 21. kl. 19. Og jamen, lad os da lige høre, fordi hvem er med i arrangementet der? Ja, altså det er jo første gang, vi prøver. Altså Thomas og jeg har jo spillet sammen før i forskellige sammenhænge, men... Ja. Til den her lejlighed, så ville vi faktisk ikke have trommer med, fordi vi ville ikke, fordi det kan jo godt bulre meget, og vi ville godt prøve at eksperimentere med ikke at have den lyd med, men simpelthen så bare kun have toneinstrumenter. Så ja. vi har simpelthen fået en gammel svensker, ældre svensk musiker, som er jo kæmpe, super fantastisk musiker, Bjarne Rupé. Ja, bestemt. Som har spillet med gud og hver mand inden for sådan noget senere nordisk jazz, kan man sige, også europæisk jazz, ikke? Altså, han er jo, og lidt rockmusik har han også været med på. Præcis, og Rados Big Band og jamen, alt muligt, en lidt tung dreng. Og så har vi fået en ung up and coming, kan man sige, super talentfuld bassist, jeg tror, fra Fyn, ikke, som hedder Richard Andersen. Årets musiker, ja. I for et par år eller sidste år eller en siden. Ja. Men hvordan udvælger I de folk? Altså, hvad er det for nogle kriterier, der skal... sker sådan noget? Det sker sådan set egentlig bare pudsigt nok på i det her tilfælde, det kan være mange måder, men i det her tilfælde, så blev det simpelthen, at jeg var med til sådan en lille minifestival inde i huset i Magstræde. Og der spillede Bjarne og Richard sammen faktisk. Ja. Og det lød helt vildt godt. Og så sad vi mig, Thomas og Jamie i telefonen, og så nævnte jeg bare, vi har alle sammen hørt om Richard nemlig, og så, ja. Og så nævnte jeg bare, gud ja, der var jo faktisk lige den lejlighed. Og så blev vi begge to tændt på den idé, ja. Og prøvede det, og så kunne de begge to, hvilket jo også er en... Og går så senere ud og præsenterer det her koncept for eksempelvis hos jer. Jamen, det er faktisk noget, der udvikler sig hen ad vejen i en dialog. Ja. Vi har startet dialogen for længe siden med Thomas Hass og Thomas Agergaard på teateret. Den er faktisk gået igennem et stykke tid. Okay. Og så det er jo meget smukt faktisk, at det er noget, der udvikler sig i et samarbejde og en dialog. Og fandt endelig den form, teateret har brug for, at der er bliver taget hensyn til, at der er børn i alle aldre, ikke? Og teateret har brug for, at musikerne også er interesseret i at gå ind i en anden form for dialog, så det ikke er, som Thomas sagde før, sådan en sit-down concert-oplevelse, hvor man skal sidde ned og tige stille. Det kan man ikke med børn jo. Nej, og slet ikke på det tidspunkt der, klokken 19, det er jo uha. Det er Disney-sjov-tid, hvor vi siger, komme ind og være sammen med musikken i stedet for tegnefilmen. Er der så også sådan, at børnene sådan bliver en, ja, det nævnte I før, men altså børnene også op og synge med? Eller hvad? Og de kommer ikke til at synge med, men vi har i hvert fald spurgt de her, om det er okay, at børnene stiller nogle spørgsmål, eller må de godt det? Eller, ja, det er klart. Og så siger de faktisk, at så fortæller I nogle historier, og I vil godt fortælle lidt om, hvem de er, og de vil også gerne fortælle lidt om instrumenterne. Og vi har nogle idéer til nogle steder, hvor vi kan starte nogle snakke fra i virkeligheden. Ikke? Ja. Altså for eksempel tallet 12 er jo en sjov ting, og det kan jo blive en snak om blues, det kan blive en tak, sågar 12 DNA-strenge og 12 timer, 12, 12 er et tal, der går meget igen i verden. Sådan at vide, de 12 små dværge. 12 måneder, 12 stjernetegn, alt muligt. 12 er mange ting, og det er også sjovt nok, der er 12 trivialiserede ottendel i en jazz-takt, og 12 takter i en blues, og derfor så, altså vi vil, Thomas han vil meget gerne fabulere over tal 12, og det har jeg, det er helt overbevist om, det bliver ret underholdende. Og det vil børnene også gerne være med på. Og så tror jeg, at vi der vil prøve at fange nogen, om de ikke har en kommentar til det, og må ikke de har det på en eller anden måde undervejs. Der er sikkert en pige på 12, der også gerne vil sige noget. Lytter du selv meget til jazzmusik? Ja, det gør jeg. Du er jazzpige? Ja, jeg er rigtig vild med det. Og det er jo det der, det kommer med alderen, ikke? Altså jo, det har det i hvert fald været for mit vedkommende. Ja. Jeg er en gammel rockpige, ikke? Ja. Med stramme korte bukser. Og jo, men nu her, da vi startede, der spillede vi den nye CD fra Eric Clapton. Ja. Og det er All of Me og alt det der her på, ikke? What? Ja, okay. Ja. Ja. Men det er de der Paul McCartney, der laver jazzplade. Ross Stewart kom. Nu er de fundet ud af, nu er folk blevet for gamle til at danse disco til deres ting. Ikke? Nu er de nødt til at finde for noget andet. Så kommer det gamle der. Det har også noget at gøre med refleksion. Det har noget at gøre med, at jazzmusikken den er jo meget bred og alt muligt, men der er noget intelligens bygget ind i det, ikke? Man skal ligesom reflektere og tænke sig om, og forholde sig til det, man hører. Mm. Og det er egentlig det, jeg synes er lidt spændende. Du mener altså, at jazz, det er noget, man skal forstå på en helt anden måde, og det er noget, man bliver bedre til med årene. Ja, det tror jeg i hvert fald, jeg selv er blevet. Ja, det er du blevet, ja. Ja. Lad os få noget mere af det der fra telefonen der. Ja.
Jeg vil vente ved telefonen til at få svar. Jeg vil spille et nummer fra en plade, jeg har lavet. Ja. Og det er en tribute til John Coltrane, jeg lavede for i 2008. Og det hedder After the Rain. Thomas Hass. Her var der lidt slagtøj på, og det skal man så ikke vente på fredag, men til gengæld skal man vente en masse andet. Og du skal næsten fortælle lidt, fordi mens vi spillede, så rundede vi lidt Coltrane. Ja. Og så var det, jeg var inde på, om I også fortæller lidt om de her store legender og sådan noget. Ja, altså det var netop... På jeres egen måde, altså. Ja, altså vi vil godt... ligesom... Blues vil vi gerne spille for børnene, og derfor talte 12 før, og nu vil vi så tage og snakke om John Coltrane, fordi i 60'erne, hvor han levede, om så må sige, og havde sine 10 gyldne år, kan man sige, han døde i 67, ja. Der var han i de sidste halvdele af sin
tid, der var han ligesom den, der blev eksponent for spirituel jazz. Altså, han tog ligesom hele det der spirituelle, religiøse element ind i sådan ekstasen ind i musikken. Ikke? Og det vil vi gerne snakke om også, samtidig med, fordi han var vokset op af en præstefamilie, hans far var præst, og ligesom mange sorte. Og, jo. I kirke hver søndag hele sit liv, og stod og sunget og spillede, og så det var meget... Det man kunne blive, hvis man ville have en ordentlig indkomst, det var præst. Ja, det var simpelthen en god. Ja. Så det vil vi også gerne tale om, og samtidig så er han jo en kæmpe ikon, som jazz, en af de helt store og revolutionære... Altså. Ja, faktisk så er hans liv netop udkommet som tegneserie. Coltrane's? Ja. Nå, det er rigtigt. Der er et fransk forlag, der har udsendt hele hans liv som tegneserie. Det var dog fantastisk. Det er så spændende. Ja. Den kan du få nede i Jazzkop, blandt andet i Goddersgade. Er det rigtigt? Ja, den er så skøn. Det er et lille forlag. Det var så et lille sidespring. Ja, altså, dejligt sidespring. De har flere på skeen. Og det er jo skægt at høre om de historier. Ikke? Det er jo sjovt at få at vide, mens man hører noget af musikken. Nemlig. Ja. Hvad er det? Hvor kommer det fra? Ikke? Og det er jo ikke, fordi man skal høre lange historier. Nej. Men bare det at få lidt viden. Det tror jeg også, at børn er, og altså, uanset alder, synes det er sjovt, at der er nogen, der spiller musik og også fortæller lidt om det. Så det vil sige, at det i virkeligheden menes som en, hvad skal vi sige, som en modtræk til noget af alt det, undskyld at sige det, sådan lidt mere kaloriefattige børneunderholdning. Det er i hvert fald en dialogbaseret oplevelse, hvor man får noget kvalitet og faktisk giver sine børn super høj kvalitet musik og historier og mødet med nogen, for som børnene faktisk, måske ikke lige vil møde. Børn vil faktisk gerne have høj kvalitet. Det er jo det, de vil. Der er nogen, der misforstår lidt det der. Fuldstændig. Det tror jeg også. Når det er for børn, så skal man lige suske lidt med det, og så gør det ikke noget, man spiller falsk og sådan noget. Og jo, du kan tro, det gør noget. Det er rigtigt. Vi har også talt rigtig meget på Teater Zeppelin omkring, hvad er det, der egentlig er, når det er for børn, et særarrangement med musik. Hvad skal det indeholde, når det er for børn? Og det er jo fuldstændig rigtigt. Det er jo det samme, som det skal indeholde for os andre, for voksne. Jamen, I har også haft meget med skoleklasser og sådan noget, ikke? Jo, teateret er lige nu i fuld gang med at sælge familieforestillingen Ronja Røverdatter. Og det er jo også en af de her gamle ikoner af Astrid Lindgren. Ja. Hendes værk, og det er jo helt utroligt, folk vil bare have det. Folk vil have det, fordi det har mening og dybde. Så der bliver noget at glæde sig til, hvis man har... Og hvor mange kan egentlig sidde i jeres teater? Ja, der kan være 170 i alt, så man kan bare komme og købe billet i døren. Ja, til 115, ikke, for voksne. 115 for voksne. Ja, 50 for barnet, og hvis det er et helt lille barn, så skal de ikke betale noget. Så kommer man bare med babyerne eller hvad det er. Og det er altså på fredag. Jamen vil det sige, at så skal vi så frem til... Efter sommerferien, før der igen begynder at ske ting, eller så er der premiere, så er der premiere 6. oktober på Ronja Røverdatter. Det er rigtigt, Så huset er fuld af scenografer og byggefolk og kunstnerisk personale, der er i fuld gang med at udvikle. Og der er du altså en af dem, der kan man sige, slår på de kreative strenge og finder ud af, hvad der duer. Jeg arbejder sammen med teaterets øvrige ledelse, som er Mie Brandt, der er kunstnerisk leder, og Jan Christiansen, der er økonomisk ansvarlig og daglig leder. Så har jeg fået lov at være med i teamet som producent og PR-chef, og det er rigtig sjovt, for det er jo masser, der kan ske i det rum. Og det er jo netop det, I også fandt ud af, at gutterne der er opdaget af, og det er der faktisk rigtig mange, der reagerer på, når de ser det her fede lokale, at det kan ud. Så det må vi skåle på. Ja, det må vi. Skål for en dejlig sommer. Vi får jo stadigvæk lidt vin fra Jægersborggade. Ja. De, der lyttede tidligere på aftenen, ved jo, at den 12. juli er der arrangement med vin og jazz. Og her sidder vi så med en lille hvidvin kaldt fra Slovenien. Og får en lille kæppe i øret her sidst på natten. Ja, jeg kunne egentlig godt mene lidt om en kalifornisk vin. Kalifornisk? Har du været i Kalifornien? Jeg har faktisk aldrig været i Kalifornien. Jeg er på vej til Kalifornien. Er du på vej? Men du skulle over på den store dansesrejse. Ja. Ja, der har du aldrig været. Nej, aldrig været. Så må du kende min fætter. Han har heller aldrig været der. Ja, okay, jeg skal lige til at tænke over det. Så fik vi den skud. Den har vi siddet og øvet os på. Ved I hvad? Jeg vil sige tusind tak, fordi... Har jeg lovet at grine? Jeg ringede også. Ja, det står her på papiret. Der står den med fætteren. Ja, det var altså faktisk tanten faktisk før. Du lavede lidt om. Jamen, det var godt, synes jeg. Så kom der lidt overrasket. Så var der overrasket. Ja, helt gud. Ja, en fætter også. Jeg vil sige tak, fordi I kom. Og det, det var godt nok også. Og jeg ønsker I fuld hus og en god aften. Ja, tak. Tak skal du komme og holde øje med, hvad der foregår derude. Ja. Og til lytterne skal jeg sige, at frem til midnat, så sker der nu en masse.